Hej og velkommen YouTube. Det her det er en survival let's play. Lige nu så er jeg i en verden, hvor koncerten er bare flad. Jeg har tømt mine items til at vise en redstone creation. Og man kalder den også for redstone. Det man skal bruge, det er et materiale, du vil bruge til at bygge konstruktionen af. Redstone. Og så skal man også bruge skal lige finde den. Så skal man også bruge en knap og redstone repeater og småkager til hvis du bliver sulten. Okay, småkager er bare for sjov, men resten skal man faktisk bruge. Sådan. Jeg vil det der optagelseshalløj. Du kommer ned deroppe i højre hjørne. Du kommer ned i venstre hjørne. Og nu er det væk. Godt. Det første man starter med. Vi skal også der er 2 ting til vi skal bruge. Det er klistrede stikkepistons og normal pistons. Vi starter med at tage redstone, og så lægger du den her. Og stiller en knap der. Så er elevatoren lavet. Se, du kom en blok op. Hvor spændende. Og så hvis du bare vil komme højere op, så gør du sådan her. Okay, det er ikke elevatoren. Men elevatoren den bygger sådan her. Optager den? Ja. Godt. Elevatoren bygger sådan her. Og så lægger du en repeater. Godt. Og så herhenne. Så lægger du en stikkepiston. Og en normal piston. Og så lægger du et materiale du bygger med. Og sådan her bliver det så bare ved, indtil hvor højt den skal være. I dag bygger jeg den altså ikke så højt. For jeg skal også nå at gøre min let's play klar. For jeg er ny YouTuber. Sådan der kan man godt kalde det. Derfor. Så bygger den kun så høj. Så gør man sådan her. Du lægger en repeater der og en repeater der. Den der skal skrue helt op til sidst. Og så larm, hvis I kan høre det. I kan vælge at bruge redstone repeater eller redstone. Men lige nu bruger jeg redstone repeater på den der redstone der ved siden af. Så bliver den sådan her. Så bliver der skubbet en blok højere op. Hvad skete? Nå, jeg glemte at koble den til. Hvor er jeg dum. Se. Så nu burde den gerne virke. Jeg skulle havne op til den her blokhøjde ved min ben ligge. Hvad skete der? Hvorfor gider den ikke gå ind? Det er den videre gå ind. Okay, den har lavet en fejl i. Og fejlen er ret stor, derfor eksploderer vi det hele. Her jeg viser, hvordan man laver en kanon. Så stopper jeg og skår og laver min let's play færdig. Eller begynder rettelse. Det her bliver en lille mikrokanon. Kun med 3 styrke.
Man kan lave kanoner med flere hundrede styrke. Som de har flere hundrede gange. Så de er flere hundrede gange stærkere. Den så jeg slet den kanon der. Og redstone der. Laver du en kontakt der. Okay. Okay, så trykker vi på den. Så venter vi. Jo flere der er, jo længere kan den skyde. Men lige nu, jeg ved faktisk ikke selv. Men nu går jeg altså over og laver min display. Det var vent lige, der er også den sidste ting. Hvis I kan se mig, så er det hej, så er det mig. Men der er også den sidste ting. Jeg er blevet inspireret af danske MC. Jeg synes, I skal gå hen og se hans Let's Plays med Lille Søs. Det er rigtig sjovt. Jeg følger selv med i sæson 3 nu. Jeg har set sæson 1. Jeg har set sæson 1, 2 og 3. Men jeg synes, I skal gå over og se på ham og abonnere og subscribe på ham. Jeg gider gerne at hjælpe ham, og jeg håber, det går godt med ham. Hvis dansk MC ser det her, så efter jeg på ham. Roger over. Vi ses.